Jeg kan godt lide at være kreativ med mine videoer. For eksempel, for nogle år siden spiste min hund en af mine dukker. Og i stedet for at smide den ud, så valgte jeg at lave den til en zombie-duk. Og lave en zombie-film, som også blev meget populær på YouTube.